vejen igennem. Du har fået en ordentlig bil her til sidst, ikke? Ja, det er første gang. Og første gang, man får lov at smadre en bil, så det er også fedt. Vi satte sig på at gøre det bedre end sidste år. Altså, det vil sige, ikke køre ind i autoværmen? Ja, det er præcis. Er du shaky? Ja. Også fordi jeg holder ved siden af dig, Claus. Jeg synes, det er vigtigt, at vi kører pænt. Sådan! Jeg nåede at svinge dernede, og så sad jeg med gearstangen i hånden heroppe. Resten det var sådan noget gætværk på, noget man kunne trykke hernede. Og så da jeg så startede den igen, så blev jeg ved med at køre i bakgear. Jeg kunne bare ikke få den første. Det kræfter vi at sige, at jeg ikke starte den, så kunne jeg ikke få den første. Så det er sådan noget. Den jeg kørte i først, den stod godt fast. Siger den jeg kørte i nummer 2, den stod ikke nær så godt fast. Den der, den står overhovedet ikke fast. Skal lige have en hånd? Michael, når han er færdig på søndag. Ja, præcis.